Rungsted Havn. Kommunen vil gerne bestemme alene over havnen, men sejlerne siger nej, fordi de har finansieret den. Nu er sagen havnet i retten. Tom Vendelbo er en af mange bådejere, der har været med til at finansiere Rungsted Havn. I 1972 skød han og hans kone 10.000 kroner i kassen til en moderne lystbådehavn. Det vil sige, at det var mest min kone. Hun tjente bedre penge dengang, end jeg læste. Også Carsten Eggert, som har en af de ældste både på havnen, har været med fra begyndelsen. De to bådejere og mange andre frygter nu for havnens fremtid, hvis Hørsholm Kommune får held med at gennemføre en såkaldt hjemtagelse af havnen. Det er en slags overtagelse, der betyder, at kommunen kommer til at bestemme over driften. Altså i princippet mister vi jo al indflydelse. Sejlerne har stævnet Hørsholm Kommune for at stoppe overtagelsen af havnen, og retssagen begyndte i dag i Helsingør. Kommunen kan gøre, hvad den vil, hvis den overtager havnen. Det er der ingen tvivl om, har en uindskrænket magt. Hvis det lykkedes Hørsholm Kommune at hjemtage Rungsted Havn, så betyder det, at havnen bliver en offentlig institution på linje med en skole eller en børnehave. Og sejlerne frygter ikke kun, at de vil miste indflydelse i den havn, de selv har været med til at bygge. De frygter også, at kommunen vil hæve priserne på havnepladserne. Rungsted Havn har ifølge formanden for bådlaget nogle af de billigste bådpladser ud til Øresund, fordi man i mange år har prioriteret at holde priserne lave, så flere kunne være med. Men man frygter også, at det kan være slut. Vi kan være bange for, at det, der er baggrunden for, at kommunen hjemtager, det er, at de vil have en pengetank hernede, hvor de så eventuelt vil kunne få penge ind i kommunekassen ved at sælge dem. På Hørsholm Rådhus var der i dag ikke nogen, der ønskede at kommentere, hvorfor kommunen vil overtage havnen. Men Venstre, som sidder i byrådet, bakker sejlerne op. Hos Venstre mener man heller ikke, at kommunen skal hjemtage havnen. I stedet bør man omdanne den til en fond. At lave en fond eller en selvejende institution, hvor sejlerne er rigtig meget med, og hvor kommunen også er lidt med, men ikke så meget, som kommunen vil komme med, hvis det bliver hvis man hjemtager det på Rådhuset. Jeg frygter, at det vil blive en politisk kampplads, og det synes jeg er synd for havnen. På Rungsted Havn kan man ikke gøre andet end at vente på afgørelsen i sagen. Og vi kan ikke rigtig forstå den drivkraft, der ligger i det. Altså det er et konservativt 20-tog simpelthen. De har ikke en krone i klemme hernede. Sejlerne har betalt rup og stop. Så derfor er vi sure. Og retssagen om Rungsted Havn og hvorvidt Hørsholm Kommune får lov at hjemtage havnen bliver afgjort på torsdag.